sådan omkring min konfirmation. Jeg kan bare så tydeligt huske, at min mor hun har fundet sådan en forfærdelig grim kjole. Og den skulle bare syes så meget ind, fordi jeg bare var sådan en skelet. Ja, det ser vi jo, at de kommer ind, og man tænker, hold da op. Hvordan er det gået til, at der ikke er nogen, der har sagt noget? Hvorfor er der ikke nogen, der har undret sig? Inden jeg fik en spiseforstyrrelse, der var jeg konkurrencegymnast. Så jeg var glad og sådan fuld af energi, havde masser af veninder og virkelig social, og, men også bare sådan virkelig glad for mad og slik og kage. Og, ja. Jeg tror, en af de ting, der triggede mig, det var et møde med vores sundhedsplejerske på min daværende folkeskole, hvor jeg var til møde sammen med min mor, hvor sundhedsplejersken så siger til min mor, imens jeg sidder ved siden af, at jeg er til den store side, og dermed er overvægtig, og at jeg nok vil have godt af at tabe mig et par kilo. Anoreksien begyndte at bede om sådan at få en tør skive rugbrød med pikantost med på madpakke, fordi sådan, det er der ligesom ikke sådan super mange kalorier i, så det er sådan virkelig godt. Og så dyrkede jeg bare virkelig, virkelig, virkelig meget gymnastik. Og jeg begyndte også at sådan isolere mig mere og mere og bare fokusere rigtig, rigtig meget på min krop. Spiseforstyrrelse er sådan en mærkelig sygdom, som er karakteriseret ved, at patienten ikke selv oplever, at de er syge. Så jo mere den får lov til at bide sig fast, jo mere bliver den integreret i patienten, og jo mindre er de faktisk motiveret for behandling. Så det gælder om at få fat i patienterne, inden sygdommen har bidt sig rigtig meget fast. Imens jeg var spiseforstyrret, der talte jeg sådan overhovedet ikke med nogen om det, fordi at jeg var mega sådan angst for, at der var nogen, der ville altså sådan gøre noget ved det. Men jeg var meget sådan opsøgende over for mine veninder, da jeg var de der 12-13 år. Sådan spurgte dem sådan meget, sådan, ej, synes du ikke, at jeg sådan er tyk, eller... Fordi jeg havde ligesom brug for, at de sagde til mig, at sådan, ej, var du bare virkelig blevet tynd, og mine forældre var bekymrede. Jo, det er bare svært lige pludselig at skulle erkende, at ens datter er syg med en psykisk sygdom. Sådan, det tror jeg bare, man sådan lidt prøver at lukke øjnene for. Hvis man som fagperson i kommunen er bekymret for et barn, så kommer det selvfølgelig lidt an på, hvad for en relation man har til barnet. Men jeg tænker, at de fleste børn og unge, de ved godt, om man er autentisk, så jeg tror, man skal simpelthen lægge sin bekymring frem, som den er, at sige ting. Jeg har lagt mærke til, at du faktisk nærmest aldrig spiser. Hvordan kan det være? Eller at du altid smider madpakken ud? Eller jeg synes, du har tabt dig rigtig meget. Er der noget, der bekymrer dig? Det var faktisk mig selv, der opsøgte hjælp, fordi jeg havde set et program om anoretikere. Hvor jeg bare sådan, jeg følte mig sindssygt ramt. Da jeg starter i behandlingen, der er det jo ligesom liv eller død, det handler om. Og der bliver det bare sådan ret klart for mig, at sådan, der vil jeg bare til hver en tid hellere vælge livet til. Og jeg kan også huske første gang, at jeg fik menstruation igen. Det var på en ferie på Malta, hvor at, jeg havde maveforgiftning, og alt stod ud af begge ender. Men jeg fik menstruation, og så dansede vi alle sammen på hotelværelset. Jeg tror, at hvis der var sådan blevet grebet ind tidligere for mit vedkommende, så tror jeg, at det havde gjort en ret stor forskel. Og måske, at det slet ikke havde fået lov til at udvikle sig til at være en spiseforstyrrelse. Det er rigtig vigtigt, at man bliver behandlet. Det er rigtig vigtigt, at man bliver henvist hertil, og vi vil hellere have, at vi får henvist 10 for mange end en for lidt. Vi skal nok vende dem i døren. Der er ingen risiko for, at man trækker folk ind og behandler dem i langelige tider, hvis ikke de har en spiseforstyrrelse. Så man må hellere ringe til os og høre, at det her er noget, I vil se eller henvise, og så tager vi den derfra.